På grund af ny EU-lovgivning så udfases øh, kviksølholdige øh, lyskilder. Udfasningen sker på grund af, at produkterne indeholder kviksøl, og øh, med de her nye krav, der vil det betyde, at millioner af produkter øh, skal skiftes i danske virksomheder over de næste år. Til 5 og til 8 år udfases i 2023. Det betyder, at fra den 23. august 2023 hvor man kun bringe nye LED-rør i omsætning. Det betyder til gengæld også, at de produkter af de konventionelle t 8 til 5 rør, som er bragt i omsætninger, som ligger hos distributører og hos forhandlere, fortsat må sælges indtil lageret løber ud. Herefter sælges kun LED-rør. Hvis vi prøver at kigge på eksempelvis det armatur, jeg står under her, jamen så må jeg jo vurdere, hvad er det egentlig for et armatur, og kan det betale sig at ombygge det, eller skal jeg udskifte det med et nyt en af de ting, man i hvert fald skal være opmærksom på, det er jo, at der jo sikkert her i armaturet har stået på et tidspunkt 1 gange 36 watt. Det var jo dengang, at det var et 36 watt lyster for at kondensielt lysstrøg kommenteres. Og den mærkning, ja, den er jeg nødt til at fjerne. Nu skal der jo så i stedet for stå eksempelvis, dette armatur, det er for LED-rør. Vi er nødt til at angive, hvad for et type rør det er, der må være, og hvilke spændinger, hvilke strømme, hvilke frekvenser vi arbejder med. Fordi der er jo forskel på den spænding, som er hen over røret. Og det kan jo ikke hjælpe noget, hvis man har ombygget armaturet til LED, at man så monterer et gammeldags konditionelt lysrør i. Og det var der jo en risiko for, hvis der stod, at der skulle monteres et 1x36 watt konditionelt rør efter ombygningen. Så derfor er man altså nødt til at få en mærkning, som stemmer overens med det, som en eventuelt, Slutbruger skal gøre, hvis han skal udskifte lyskilden. Det kan man jo sagtens forestille sig, at det ikke er en elinstallatør, der bliver tilkaldt for at skifte lysrøret. Så det skal man i hvert fald være opmærksom på. Så skal man se på, hvad er det så af andre muligheder, der kunne være. Det kunne jo være, at armaturet var så ny en dato, at det var med en hf enhed. Hvis det er det, så kan man ikke sådan lige umiddelbart ombygge armaturet, men det er så heller ikke nødvendigt. Fordi hvis det er med en hf enhed, så kan man faktisk i langt de fleste tilfælde finde et erstatnings led rør I rigtig mange tilfælde kunne vi eksempelvis møde en Philips HF forekomstenhed. Og der er man så nødt til at se på de konverteringstabeller, som nu eksempelvis Philips har, hvor de så siger, at hvis du har en HF forekomstenhed type det, så er den kompatibel med et rør type det og det. Så sker der jo ikke en ombygning af armaturet, så sker der bare en ombygning af rørene. Og det er jo en meget simpel ting, men det kan godt være lidt kompliceret at finde det rigtige rør, der nu passer til den eksisterende HF-spole. Og så er der jo endelig den sidste og måske ultimative løsning, hvor man siger, nej, det kan faktisk meget bedre forretning at udskifte armaturet med et helt nyt, moderne armatur. Og hvad for nogle fordele kan man så få ud af det? Jamen, for det første, så er der jo sket en teknologisk udvikling, og man vil sandsynligvis få en langt større antal lumen per watt, et større belysningsniveau, helt sikkert vil man det. Men øh, nye og moderne armaturer, de er typisk også mere fleksible. De kan jo eksempelvis have indbygget bevægelsessensorer, dagslyssensorer, der kan være mulighed for at ændre på farvetemperaturen, og der kan være andre ting, man kan justere på. Hvis man nu kommer frem til, at man skal udskifte armaturerne, Ja, så kan man jo godt møde en lille udfordring, hvis man befinder sig i en ældre installation. For i masservis af ældre installationer er der jo ikke fremført virksom beskyttelsesleder til tilslutningsstederne. Og hvis vi nu forestiller os, at vi har valgt et armatur, et klasse 1 armatur, som jo som udgangspunkt skal have fremført beskyttelsesleder, hvilket jo vi også vil fremgå af fabrikantanvisningerne for armaturet, at der skal fremføres en virksom beskyttelsesleder til armaturet, er vi så nødt til at lave en ny installation, og det korte svar er nej, det er vi faktisk ikke. Fordi hvis der i den eksisterende installation, hvor der ikke er fremført beskyttelsesleder til tilslutningsstederne, er en virksom RCD 30 mA, ja så kan jeg godt tilslutte et klasse 1 armatur. Og også selvom fabrikanten foreskriver, at der skal fremføres en beskyttelsesleder, fordi vi accepterer altså at vi har et sikkerhedsniveau, der er på højde med det, der var, da installationen blev udført.